Baruch atah Adonai. Baruch atah Adonai. Adonai. Ja, Adonai. Asher. Kide. Shanu. Bemitzvotah. Vetivanu. Lehadlik. Nær. Shel Chanukah. Præcis. Fantastisk. Og så er der et andet, som vi tager lidt hurtigere. Ja. Baruch atah Adonai. Baruch atah Adonai. Det er meget pædagogisk. Ja, Baruch atah Adonai. Eloheinu melech haolam. Det er svært. Eloheinu melech haolam. Det er vor Gud, verdens konge. Ja. Hvad var der endnu mere her? Sherazanisim. Leavotenu. Bayamim. Hahem. Basman. Det skal bare udtales med lidt orientalsk. Baseman. Hase. Ja. Hase. Amen. Nå, amen er med. Ja. Det siger vi sammen. Ja. Amen.